Jeg skal vise jer noget sjovt. Det kommer her. Det er en maske. Det er en magnetisk maske fra det mærke, der hedder Elf, som kan fås i Matas. Og normalt så ville jeg jo have puttet den rundt i hele ansigtet og have lavet den sidde 5-10 minutter. Og egentlig viser jeg denne her i to årsager. Både fordi det kan må godt være lidt sjovt at lave skønhed ind imellem, ikke? Og ens skønhedsrutine behøver ikke at være, at man skal lide for det. Det her, det er ren og skær, sjov og ballade, og så virker den. Den giver fugt, den renser dine porer, den formindsker porerne. Og nu skal du se, hvordan du får den af igen efter de der 10-5 minutter. Fordi sammen med denne her, kommer der en magnet. Og nu prøver vi lige her at se. Og så sidder produktet her. Og Elf anbefaler, at du lader resten sidde på huden, fordi den efterlader sådan en lidt fugtig overflade, som må godt have lov at trænge ind. Og du får dejlig, blød og skøn hud bagefter.